Lige nu er jeg midt i 30'erne. Jeg er et sted, hvor jeg har opnået mange gode ting. Jeg har opnået evnen til at fordybe mig. Og fordybe sig i en bog, hvor man simpelthen ikke kan lægge den fra sig, fordi det er simpelthen for spændende. Jeg ville ønske, at jeg kunne have mere tid til at læse, fordi jeg er meget videbegærlig også. Jeg elsker at være ude. Jeg bor forholdsvis tæt på stranden, og nyder at kan gå derned, og nyder at kan høre vandet. Det er et sted, jeg meget gerne går hen, fordi det er der, hvor jeg slapper af også, og lader op. Min farmor har inspireret mig på mange måder. Hun har faktisk også inspireret mig til at være god mod andre mennesker. Det, at jeg opfører mig ordentligt, altså at jeg ikke behandler andre mennesker dårligt, eller giver anledning til, at andre mennesker får det dårligt. Det betyder rigtig meget for mig. Det, at jeg er blevet mobbet med noget, som jeg egentlig rent faktisk... Det var jo rigtigt det, jeg blev mobbet med. Det var en bøsse. Men hvorfor skulle man mobbes med det? Men det at blive mobbet, det gør noget ved folk. Jeg er blevet mere selektiv med, hvem jeg ønsker skal være tæt på mig. I det hele taget, så fylder angst meget lidt hos mig efterhånden. Fordi jeg hviler i mig selv. Og jeg stoler på, hvem jeg er.